I denne Holmberg Hansen video vil vi vise, hvordan du opsætter din egen faktura med dine firmaoplysninger og bankoplysninger osv. til udskrivning af fakturaer i systemet. For opsætning af din faktura skal du gå hen til Word-opsætning i systemet. Som du kan se, har vi lagt nogle forskellige designstyper ind, og du kan gå ind og kigge på de forskellige og så se, hvad for en der passer dig bedst. For at se design 1, trykker du på Vis redigere for at se, om denne faktura passer til dig. Du kan rulle op og ned på dokumentet for at se, om det er et design, du ønsker. Ellers så lukker du blot dokumentet igen. I dette tilfælde der har vi valgt design nummer 2 som vores standard, hvilket er indikeret med et lille flueben ude til højre i Vælg som standard. På dokumentet står firmanavn øverst til højre, og nede i bunden står bankoplysningerne. Du indtaster her dine firmaoplysninger, navn, telefonnummer, adresse, hjemmeside osv. Og nede i bunden indtaster du bankoplysninger. Du kan vælge at tage en anden skrifttype, størrelse, alt efter hvad du har lyst til. Når du har tilpasset din faktura, som du ønsker det, skal du lukke dette opsætningsdokument, og du skal svare ja til, at den skal gemme de oplysninger, du har tilpasset. Du har nu tilpasset din faktura og skal derfor lukke for opsætningen. Herefter kommer du tilbage til den faktura, du har lavet til din kunde, som formentlig skal udskrives. Du kan klikke på ikonet, der hedder Vis udskrift, og dokumentet bliver åbnet, så du kan se, at alting er, som det skal være. Din faktura er nu klar til at blive udskrevet og sendt til din kunde, og du trykker derfor på print-ikonet, hvorefter fakturaen udskrives. Da alle oplysninger ligger i regnskabsprogrammet, er det ikke nødvendigt at gemme dette dokument, medmindre du ønsker at sende det per e-mail, hvor du så kan gemme dokumentet et andet sted på din maskine. Ellers lukker du og siger nej til at gemme, hvorefter du er tilbage ved udgangspunktet for salgsfakturaen.